Kom. Op og vent dig. Sæt. Hej, hvor hyggeligt. Der er saftevand og vand og det hele til alle babyerne her. Alle babyerne. Skal du ikke have den der på? Jo. Det er skarpt lys her. Jeg synes, du sidder lidt i centrum her, Harry. Ja. Nå, jamen, velkommen til. Tak. Skal vi præsentere os selv? Jeg tager da lige en tår kaffe her. Ja, Eller skål hvad på det. Skål. Harry vil også med. Og den er lidt stærk, tror jeg. Det er godt. Det smager som en bolsje. Ja. Du bliver... Nej. Ja. Skal blive der. Nå, jamen, det er jo Harry. Det er Harry. Det er min Harry. hund. Ja. Og det her, det er Lina. Det er din. Det er min baby. Ja. Og Jeg hedder Janni jo. ja, Og jeg er hernede til daglig. Og er uddannet veterinærsygeplejerske. Så dem, der følger med her, kender måske mig meget mere, end de har set Mias ansigt. ja, det tænker jeg helt sikkert. Også nu her har jeg været en del væk på barsel og sådan noget. Ja. Men jeg er jo som sagt Mia. Og Hey. jeg har ikke noget så tit, men jeg er her, når vi skal være her. Ja, det er du. Ja. Det er den kreative hjerne. Ja, jeg sidder ofte bagved og laver tingene. Ja, vi spiser lige her. Jeg har faktisk taget noget med til Lina. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er fordi, at jeg tænkte, at hun synes, at den her, den var rigtig sjov at pille ved. Fordi den har sådan noget... Ja, den er gummi-coated. Ja. Det er sådan noget tropics. Det er sådan noget coated, så den holder lidt mere til at blive tykket i og bidt i. Og så kan den jo kastes på vand, så du kan faktisk putte den med i badekar sammen med Elina. Ej, det Og var så svømmer den rundt der. Det kan være, du klipper den af, så. Jeg har givet Når den du har saks. simpelthen en saks med os. Ja. Skal du også være med, Harry? Hun er meget utilfreds her. Nu skal jeg lige spørge din... Se, vil du også lige have lidt at drikke? Jeg tror, Harry synes, det er lidt unfair, at det er hundeting, og så må han ikke have dem. Jeg prøver at tænke. Ej, han bliver ikke snydt, det er helt sikkert. Er den ikke også fin til dig? Den er da sjov, den der. Ja. Og den kan da virkelig... Den skal spises. Jeg skal til at sige, at den kan holde til babytænder, men dem har hun ikke nogen af endnu, jo. Nej, de kommer vel senere. Så Nå, men Ja. vi skal jo teste nogle forskellige ting, nogle nyheder og nogle andre produkter og sådan lidt af hvert. jeg ved faktisk ikke, hvad du har fundet, jo. Nej, jeg har været rundt i butikken, og så har jeg fundet nogle forskellige ting. Ja. Så må vi jo se, hvad vi siger. Ja. Det er hvor jo kan Lina i være hvert på fald en bamse, det kan jeg se. Ja, Er det... en kongebamse. Men ved du hvad, jeg synes, den var så sjov, fordi der er noget specielt ved det der tag bag på den. Ja, Fordi det behøver man ikke at klippe af, jo. nej. Og man kan også se faktisk 2 stykker legetøj. Altså, den har jo sådan en lille strap her, jo. Dem skal man jo nok sådan plastik ind, den skal man nok lige tage af. Men det er jo faktisk et legetøj i sig selv, det her bagved. Og I kan se, der er mange hunde, der rigtig godt kan lide den her lyd og det her knitren her. Kigger Elina ikke også på det, eller har hun travlt med sin kong? Hun er optaget. Og det er jo en af de nyere kong også, dem her, som er lidt sjove og bløde fra Kong Comfort med piv i, ja. Ja, Det er der. Den er sød lille bamse, som får i forskellige varianter. den er virkelig cute. Den Det er vil jeg cute. også lige sige. Ja. Nå, det var den første. Nu skal vi have noget mere sjovt noget. Noget sjovt. Vi skulle lige have en bamse, det tænkte jeg. Ui. Er det sjovt, det her? Den her. Hvad er det, Mia? Ja. Se, havde jeg bare set den, og du ikke havde sagt, jeg synes, vi skal lige kigge på den der mere, så havde jeg ikke anet, hvad det var. Nej. Men den er jo lidt speciel, ikke? Fordi at, altså, den har jo sådan et rør herinde i. Og så da jeg så den, så tænkte jeg, ej, jeg har godt set den på reklamer før. Men der er en bund i, Hej. så Skal du bruge noget hjælp? Jeg kan lave et hundetegn. Ja. vi kan sagtens lige pause. Bliv. Jeg håber, han bliver der. Det er nede ved indgangen hernede. Det var hårdt. Nå. Så fortsætter vi, Janni. Ja, det gør vi. Nu skal vi lige høre om den her. Det er jo faktisk bare sådan en gummidims, hvor man kan stikke, når hunden har beskidte poter, så kan man fylde den her med noget vand. Og så kan man faktisk stikke hundens pot ned i den. Sådan her. Nu har du altså meget store poter, men den kan altså godt være der. Sådan her, og så får man altså fjernet alt snavsen, der sidder på hundens pot. Imens. Og så er al snavsen jo hernede i, da de her de sådan rammer, de der lameller, kan man vel godt kalde det, sådan rammer ind på hundens poter, og så fjerner noget af snavsen. Så skal man bare lige, jeg har prøvet den af. Man skal bare lige stå med et håndklæde bagefter lige at tørre, for der er jo meget vand, der kommer af. Men det er klart. Jamen, alt det bare vand beskidte. i, ikke? Ja, det er så super simpelt.
Og så kunne jeg se, det er mega nemt at rense den her, Ja. fordi den bliver jo også beskidt selvfølgelig. Ikke? Det gør den. Så kunne jeg se det, fordi at nu undersøgte vi den lige lidt imens. Jeg har at faktisk du var i aldrig gang. skilt den ad. Det har du Jamen, så. Det har vi. Det har I. Lina, nu skubber du også bordet væk her. Nå, men man kan bare sætte det der låg af, og så kan man tage den her ud. Ja. Bum. Og så kan man åbne den. Så har man den. Ja, det er smart. Alligevel, var. Ja, Jeg ved, om den kan komme i opvaskemaskinen. det tror jeg da helt sikkert. Tror du det? Det må vi lige finde ud af. Om den er dishwasher safe. Så har man også lige en kop, man kan drikke lidt af bagefter. Ja, hvad var det, Harry? Ja, så så den sådan ud. Ja. Det var ikke noget, du kunne spise. Jeg tror ikke, det er Nå. Harrys yndlingslegetøj. Nej, skål på det. Skål på poterenseren. Skål på foderenseren i vores fine kop her. Med det stærke kaffe. Eller? Ja, Nå, men jeg tror, at det var det for den her gang. For Nå, den det her var det. episode. okay. Vi skal jo ikke have for lange Nå, episoder. nej, det skal vi ikke. Så farvel. Vi ses næste gang.